Velkommen til en ny udgave af Stelcast med mig og Ida. Og vi har jo tidligere godt kunne lide at fortælle om nogle måske lidt oversete tegnefilm, som vi synes fortjener lidt opmærksomhed. Lidt kærlighed. Der er jo mange af dem, fordi vi hører om de store klassikere, og selv Disney har jo lavet nogle. Christoffer og mig lavede en om Taran og den sorte gryde, ja, den er, som i den grad er overset. Ja. Denne her er måske ikke helt så overset, men alligevel, vi vil gerne tale om Oliver og Company. En tegnefilm fra 1988 fra Disney, og ikke en af dem, som dukker op hele tiden på klassikerlisten. When are we gonna get those hot dogs? Right now. Men vi faldt over den, fordi vi begge to nævnte, at den, vi synes, vi kunne huske, at den kunne vi egentlig meget godt lide. Jeg kunne rigtig godt lide den. Altså, jeg kan... det var det. Jeg var jo barn i 80'erne, og synes at huske, at jeg har set den rigtig mange gange. Men det kan jeg så læse mig frem til. Det har jeg ikke, for den udkom først på VHS i 1996. 96 først? Ja, og der var jeg teenager. Der var jeg 14, så der har jeg helt sikkert ikke set den her. Nej. Så jeg har set den i biografen. Ja. Og har elsket den, knuselsket den, synes det var fantastisk. Ja. Det var jo med dyr, så det var jo et hit allerede der. Det er jo en film, hvor dyrene i hvert fald er hovedperson. Der er mennesker med. Ja, men de er ikke så vigtige. Men de er enten onde eller dumme. Ja. Så har jeg fået den på kassettebånd med sangene og sådan lidt og fortælling. Så det elskede jeg. Jeg elskede det kassettebånd, har hørt det utrolig mange gange, har haft en lille bog med sådan en tegneserie med Oliver og Company. Så det er derfor, jeg synes, jeg husker den så godt. Ja. Og så har jeg først genset den for nylig. Ja. Jeg kan også huske, jeg tror, da jeg fik Disney Plus i sin tid, at jeg gik ind og så den, fordi at der var endelig mulighed for at se den igen. Og netop sådan en, der har levet meget i min hukommelse, og jeg synes, den var hyggelig og god. Ja. Og så har jeg så den, da Disney Plus kom for nogle år tilbage, og så har jeg så genset den igen. Og jeg synes vitterligt, det er en rigtig hyggelig og sjov film. Det er det også, det synes jeg også. Jeg forbinder den meget med, at jeg var voksen på det tidspunkt. Faktisk er den udsendt i Danmark samme år, som vi startede Troldspejlet. Den er nemlig det tænkte jeg ikke over, men altså det er ret interessant, hvor lang tid der gik. Den havde premiere i USA i november 88, kommer til Danmark i december 89. Ja. Altså så lang tid senere. Det er som, altså, hvorimod i dag, hvor systemerne er sådan, så de kan nå at få dem dobbelt og have dem klar samme dag som hele verden. Det er helt vildt. Ja. Men det var selvfølgelig også blandt andet, fordi man ikke, dels fordi man ikke havde de der samme form for markedsføring, men også fordi der ikke var, synes man endnu, den der piratkopi-trussel, som jo har været med til at gøre, at de udsender film, fordi man kunne få den på piratkopi sikkert ret tidligt, og så var det ret sejt at kunne have en Disney-film så lang tid, inden den kom i biograferne. Jeg havde den selvfølgelig ikke. Selvfølgelig ikke. men den kom altså i december 89 i Danmark, og der så jeg den, og jeg så den første gang med dansk tale, og først flere år senere, og det har så nok været der i 96, hvor du siger, at den kom på VHS, der har jeg nok set den på engelsk, fordi jeg må indrømme, at efter jeg var blevet voksen og så Disney-film, og allerede som teenager, der jagtede jeg tit de originale versioner, hvis jeg kunne få fat i dem. Fordi det er sjovt, du siger det, fordi Oliver og Company er netop, jeg var så lille, da den kom, at jeg har set med dansk tale. I dag vil jeg jo aldrig nogensinde drømme om at se en film med dansk tale. Nej. Og dog, fordi nu har jeg fået et barn, og jeg har altid tænkt, at hun skulle se dem med original tale, og det skal hun måske ikke. Men da jeg skulle gense den her i forbindelse med vores samtale, så jeg den på dansk. Mm-hmm. Ja. Og fordi at det er helt forkert at høre. Ja, hvis der er nogle af Disney-filmene, som har været så gode og været så populære, at jeg har set den med både dansk og engelsk tale. Det er nogle af sådan noget, Den Lille Havfrue, Aladdin, Løvernes Konge, har jeg ligesom set begge ting, og foretrækker i de fleste tilfælde originalsproget, eller sådan den engelske. Men jeg synes virkelig, at den danske er god, og holder virkelig meget af den. Hvor er Oliver? Han må være blevet i bilen. Den lille stakkel. Det var dig, der skulle holde øje med ham, Speedy. Ja, du skulle selv prøve at holde øje, mens du bliver grinet, mand. Hvad skal vi gøre, smutter? Speedy kommer med mig. I andre, I finder Fagin.
Ja, altså jeg husker den også som ganske udmærket gode skuespillere, som gav rollerne meget varme og dybde. Men nu har jeg så denne her gang set den på engelsk, fordi jeg synes, det er et ret godt lydspor med også store stjerner. Billy Joel i hovedrollen, som selvfølgelig er han ikke hovedrollen, fordi det er selvfølgelig Oliver, der er hovedrollen. Nej, men jeg synes altså, Dodger, eller sådan Smutter, som han hedder på dansk. Hedder han det? Han hedder Smutter. Smutter. Jeg var stor fan af Smutter. Det er ligesom ham, jeg synes, det er ham, jeg blev tiltrukket af, da jeg så den. Og det, altså noget af det, jeg godt kan lide ved Oliver & Company, det er, at den føles som en film af sin tid. Altså det er jo, jeg har aldrig læst Oliver Twist. Sorry, jeg har aldrig rigtig set filmatiseringer af Oliver Twist. Jeg har set den her, og ved så nu, at det er en... Jeg er sådan en jomfru ud i Charles Dickens. Det er så morsomt, fordi jeg husker så tydeligt en, der netop sagde, på vej ud af biografen, jeg ser den i Palads, og på vej ud af biografen går der en mand med sit barn, og så siger han til barnet, der siger, den findes også som bog. Oh yes! Det er snyd! Oh yes! Oliver Twist er sådan en af de bøger, jeg har... Altså for det første passagen, hvor Oliver beder om en ekstra skål suppe på børnehjemmet, det er sådan en, jeg har læst 1000 gange i danskundervisningen, så jeg har set alle de film, stort set, der er lavet, inklusive en ekstremt kedelig af Roman Polanski. Han har lavet en Oliver Twist-filmatisering, hvor han tydeligvis har været dopet, altså, eller i hvert fald bare sagt, gå herhen og gå derud af billedet og gå ind altså, der. jeg kan godt lide Polanski-film, men tanken om, at han skulle lave noget Oliver Twist... Altså, jeg vil sige, Oliver Twist er jo så sådan en... Altså, det kan godt være, at jeg aldrig har læst eller set sådan en rigtig fortolkning af dem, men det er jo sådan en, man kender. Det er sådan en arketypisk det er en fantastisk historie, og det er jo en socialrealistisk historie. Dickens skrev den i vrede over, hvor forfærdeligt de fattige havde det. Han var jo politisk på alle måder, og David Leans udgave fra, tror jeg, 48 er en fantastisk film, som jeg stadigvæk beundrer meget og har set flere gange. Og denne her film tager jo historien og gør den til noget helt andet. Jeg har jo i forbindelse med vores snak i dag læst, hvordan historien har udviklet sig, altså fra oprindeligt netop. Der er en, der kommer og siger, skal vi ikke lave en Oliver Twist, som er med dyr? Ja. Og så fra, at altså, den var jo en lang produktionstid igennem, hvor det har blevet omskrevet. Det er helt vildt at tænke på nogle af de ting, som de har taget ud og har ændret og sådan noget. Det synes jeg bare er ret sjovt. Det kan man, hvis man kan lide den her film, kan man roligt gå ind og læse på Wikipedia, hvor der er sådan en opsummering af, hvad den er gået igennem. For jeg synes, det er nogle gode valg, de har truffet. Ja. Altså, og det er også derfor, jeg kom til at holde mere af den her, og de valg, de har truffet, fordi jeg synes, at det er nogle gode valg. Altså, det er ikke Dickens på nogen måde, fordi der er ikke den sociale vrede i det, og det går slet ikke så slemt, som det gør, og der er slet ikke alt det forholdet. Men figuren er alligevel det samme. Fagin, for eksempel, som jo er den menneske, der har den her hundebande, som er tyvknægte. Og det var han jo også i den oprindelige historie, men der er der tydeligt hvad skal man sige, hentydninger til, at de der børn bliver faktisk misbrugt. Hvordan er Fagin i Dickens versionen? Er han sådan en, der er lidt sød? Nej, fordi det er han jo i den her... Han er nedrig. I den danske version har han stemme af Tommy Kenter, og han gør det fabelagtigt. Svæk mig ikke! Hvad har I til mig? Lad os se, hvad jeg har. Den er jo tom! Hvad tænker I på? Har I tænkt jer, at vi skulle betale sejksmænd? En missekat? Han er virkelig god som den her ynkelige... Ussel, ikke også? Ja, han er nemlig ussel. Ja. Skal vi lige fortælle kort, hvad den handler om? Ja, det må du hellere. Oliver er en lille kattekilling, som bliver efterladt på gaden sammen med sine søskende. Og til at begynde med, så koster de måske $5 et eller andet, og som tiden går, så er det bare at tage en gratis killing. Og den ene killing efter den anden bliver taget, men Oliver bliver af en eller anden årsag efterladt som den eneste. Der er ikke nogen, der vil have ham. Nej. Og han er så sød. En lille orange kat, men der er ikke nogen, der vil have ham. Og så ligger han på Fifth Avenue i New York, og det bliver mørkt, og det bliver nat, og det regner, og den kasse, han er i, den smuldrer ligesom, fordi at den står ved nedløbsrør, og Oliver bliver... Jamen, jeg synes, du må tænke på, at jeg var en lille pige, da jeg så det her. Jeg var 7 år gammel. Det var simpelthen... Også, altså, Ja, det er Ida 7 år, der sidder. Og papkassen går i stykker, eller det regner på den. Jamen, og altså og der er kun gået 3 minutter af filmen nu. Og der er jo det her med dyr, ikke? Altså, dyr og børn, de må ikke gøres ondt på film. Nej. Og her er det Oliver, heller ikke tegnet.
Nej. Oliver skal også ondt, fordi der ikke er nogen, der vil have ham, og han er efterladt til sult og død på gaden. Men så er det så, at han jo er i New York, og der sker meget. Der er liv og glade dage, og han er sulten og bliver jagtet af alt muligt, og ender med at møde Smutter, eller Dodger. Og de to bliver så enige om, at de skal stjæle nogle pølser, fordi de begge to er sultne, fra en pølsevogn. Men Smutter har jo så skumle bagtanker. Han har ikke tænkt sig at dele de her pølser med Oliver. Og det er jo så fordi, at han skal have pølserne med hjem til sin gruppe af andre hunde, og så Fagin, som er det her menneske, som tager sig af dem. Fordi de bor på en eller anden husbåd nede i havnen, og totalt, altså de er nogle småtyve, og de her hunde, der prøver, så stjæler de en pung, som bare er fuldstændig laset, og ikke er 5 flade ører værd, og Fagin er sådan helt, hvordan skal jeg... Ja, fordi han har jo en over sig, som er superskurken. Og de er lidt mere på lige fod i den oprindelige bog, men han er virkelig væmmelig. Ja, Sykes har et dollargrin af en bil, som er sort og modbydelig og stor, og så har han 2 meget glatte Doberman Pinschers, som også er aggressive og voldsomme, sådan lidt bodyguard-hunde, som jo også står i stor kontrast til det der lidt mere kaotiske, charmerende flok hunde, som Oliver så bliver en del af. Som Fagin siger, jamen vi har aldrig haft en kat i gruppen, men så er det der mulighed for det nu. Fordi at først, altså Oliver følger efter Smutter og tænker, at jeg skal have mine pølser, altså han er en handlekraftig lille killing. Ja, han er en overlever, ikke også? Så han finder sig jo ikke i det. Og det er jo faktisk også det, der gør, at de bliver på en eller anden måde, den energi i ham, der gør, at de bliver venner alligevel. Fordi han finder sig ikke i det. Og det har Dodger på en eller anden måde respekt for. Ja, de kan jo spejle sig lidt i hinanden. Ikke? De har lidt samme karaktertræk. Og altså, Smutter er bare en super fed karakter. Han har sådan en lille rød charmeklud på, og han har solbriller på et tidspunkt. Han synger, mens han bliver hejst op på et flyl, og sådan. Det er bare mega fedt. Altså. Han ejer New York, ikke? Også den måde, han kan gaderne i Manhattan. Så var noget af det, må jeg sige, som jeg, da jeg så den, tænkte, det er ikke godt nok lavet, at de der biler, der kører og sådan nogle ting. Og det her er jo før, man brugte CGI særlig meget. Der var lidt rundt omkring, men og bilerne er blandt andet, men du ved, nogle af gaderne ser lidt døde ud, synes jeg, i forhold til, at de skal være levende. Men han hopper jo rundt i dem og gør dem, og det er enormt energisk, også komponeret, eller kompositionerne er flotte af billederne, så det, man glemmer lidt, at byen er lidt kikset lavet, jeg så det slet ikke, og jeg er 7 år gammel, når jeg ser den her film. Det er jo fantastisk, hvordan at minder kan spille ind på den måde. Jeg synes jo ikke, at det er et mesterværk, skal jeg skynde mig at sige, men det er en virkelig hyggelig film, og jeg kan godt forstå, hvorfor jeg kunne lide den, og hvorfor den talte så meget til mig. Der er altså også noget mørke med i den, fordi at ham der Sykes er virkelig uhyggelig. Ja, han er væmmelig. Og han har jo også en ret brutal skæbne, må man sige. Han spilles i den amerikanske udgave af Robert Loggia, som var kendt for at lave gangster-mafia-typer. Ja. Og han kommer i sin store, sorte, kæmpe bil, og kræver bare hele tiden penge af Fagin, som aldrig rigtig har fået, og som er en ussel, kører rundt på sin scooter. Eller hvad det er. Alt er ramponeret, og alt er så sørgeligt, og det er derfor Tommy Kenter, han gav den rolle virkelig et eller andet meget stor. Tommy Kenter har jo dobbelt tegnefilm, siden han var barn nærmest, ikke også, i Danmark. Altså, jeg husker ham jo fra Fuglekrigen i Knøfleskoven, hvor han er lidt den samme forhudlede, små alkoholiserede type, den der ule, som er ret skøn også. Altså, han er bare virkelig god til at lægge stemmer til. Og der er så meget varme, og også fordi man kan mærke, at han er ikke en dobber, der lytter til det amerikanske lydspor. Han giver den sin egne intonation og sin egen frasering, måde at tale på. Og det lyder virkelig som om, det er en dansk film, når han snakker. Men nogle af de andre roller er lidt mere dobberagtige. Altså jeg vil sige, nu er det så Nis Bank Mikkelsen, der lægger stemmen til Sykes, og det gør han selvfølgelig godt. Han er jo altid skurken, ikke? Han har også den dybe stemme til det. Og så vil jeg altså også fremhæve Claus Rysk her som Tito, som er den her lille chihuahua, som jo havde Cheech Marin i den oprindelige. Og han gør det så godt. Han er så speedy og sådan, og sådan lidt slangagtig måde, han taler på. En fremragende dobber. Han er jo også i Fuglekrigen, hvor han har en forrygende rolle. Og han drejer den jo faktisk lidt væk fra det der meksikanske, som Cheech Marin eller
puertoricanske, som han har givet den der chihuahua, som måske i dag til med vil blive betragtet som en lille smule... en appropriation, han har det, ikke? Ja. Det sørger Ryskjær faktisk for helt væk, fordi det er bare en... Det er mere street slang, ikke? Altså intens figur, meget irriterende. Ja, men altså, det er jo en af dem, som man husker, altså, fordi at han er sjov, og fordi han er så energisk, og fordi at han har storhedsvanvid. Og det læste jeg jo så også, at det var ikke tanken, at det skulle være så stor en rolle, men fordi Cheech Marin selv lagde stemme til, at hans stop var så fed, og en del var improviseret, så har man ligesom valgt, at han skulle fylde mere, fordi det gav ligesom den her film noget liv og noget saft og kraft. Det var sådan, fordi Cheech Marin var jo med Cheech og Chong et kæmpe navn dengang. Altså, det var, jeg ved ikke, det var vel på retur, men de var meget, meget kendte i slutningen af 80'erne, og deres film, Up in Smoke, og de andre var jo altså... Og det er jo så syret, fordi at Cheech og Chong var jo ikke noget, som jeg var for lille til at være med på de film, men jeg vidste, hvem de var. Gjorde du det? Ja, de var ligesom nogle figurer, som optrådte. Og det gjorde de jo også, men det, der egentlig var sjovt ved det også, de var meget lidt Disney-agtige. Deres humor var meget langt, og så for mig var filmen også lidt et tegn på, da den kom der i 89, at Disney var begyndt at åbne sig op på nogle bestemte områder, hvor de før måske havde været en lille smule forsigtige. Og det skyldtes jo også, at det er den første film, som det nye makkerpar Michael Eisner og Katzenberg, de laver. De er lige blevet sat ind som chefer og har holdt rygtet, eller historien er, at de holdt et kæmpe brainstorming-møde, og der skulle foreslås idéer, og de valgte 2 idéer, denne her og den lille havfrue. Og at de var de 2 idéer, de gik videre. Men denne her, som du også sagde før, den stødte på grund mange gange, og man sagde, går den, vil vi lave den, eller vil vi ikke lave den? Men vi kan jo godt spole frem til, at da den så blev udsendt, der blev den en kæmpemæssig succes. Den kom samtidig med Land Before Time. Det er helt vildt at tænke på. Og den overhalede den internationalt. Ikke i starten, men blev internationalt. Nok også fordi, trods alt, ligegyldigt hvad, på det tidspunkt vil jeg gætte på, at selvom Land Before Time, for mig at se, er en bedre film. Land for længe siden er en af mine alleryndlingsfilm. Den tager vi en anden dag. Ja. Men så havde... Disney er altså et markedsføringsnetværk af specielt den her type film, som de var helt alene om. Ja. Det kunne de andre bare ikke. Nej, og det var også... Det har vi jo også snakket om med Secret of NIMH, altså at de jo er gået ind og har med vilje saboteret noget af det her. Ikke? Ja. Det var også noget med, at da den så kom på VHS, var det samtidig med All Dogs Go to Heaven 2. Er det rigtigt? Samme dag. Altså, så de har jo, altså, det er bare sådan, de kommer bare og tryner alle andre spillere. Ja, det var i hvert fald strategien, tror jeg, dengang. Men det kan de ikke mere på samme måde. Jeg elsker Landet for længe siden. Det er en af mine aller yndlingsfilm, altså ikke engang tegnefilm, er min aller yndlingsfilm. Jeg kan godt forstå, hvorfor Oliver Company appellerede måske mere til børn, fordi at det er de her lidt mere nuttede dyr. Ja. Altså dinosaurer er trods alt ikke lige så... Ja, de kigger lige på dig og siger, køb og det er sådan, mig. Altså. Og det er det. Altså, jeg drømte jo om at kunne stå der på New York, i New Yorks gader og tage Oliver. Det vil så du han gøre. Ida så han ikke skulle det der igennem. Lille Oliver. Ja. Og det er jo så det ender med, at der er en lille sød pige, som er omvej for Oliver i sit hjem, og ligesom tager ham til sig. Og hun er lidt forsømt, fordi hendes forældre er meget rige og meget bortrejste. Så nu er der endelig noget, som hun kan holde lidt af og sådan noget. Hun bor sammen med en meget forkælet hund, som jeg faktisk gerne ville se den originale, for det er Bette Midler, der lægger stemme til originalen. Ja, og hun er meget irriterende, og Bette Midler er fremragende. Og det var faktisk et tidspunkt, hvor Bette Midler også var ved at fjerne sig fra sit, sit mere grove humor image efter sigende, fordi hun var også blevet mor, så nu skulle hun lavede jo også flere og flere film for Disney, både familiefilm, hun lavede Ruthless People, som er sindssygt morsom, men hun lavede også andre film, og begyndte langsomt at komme, og endte jo så med at lave Hokus Pokus. Jamen, jeg husker hende fra mange film. Så hun var på vej over fra nogle meget provokerende sceneshows, hvor hun var meget, meget morsom, men også altså, vildt sindssyg, til at være, men hun er så morsom her. Ja. Altså, jeg synes, hun gør det virkelig, virkelig godt. Men der er sådan en scene, hvor hun hedder Georgette i originalen, hun hedder Suzette i den danske version. Og det er Lone Helmer, som også lægger god stemme til. Men der er sådan et tidspunkt, hvor hun står, fordi hun er meget lækker. Altså hun er så meget for lagt neglelak og få dullet håret og sådan noget, og hun bliver behandlet som en prinsesse i det her dyre New Yorker hjem. Men så stiller hun sig ud på sådan en balkon, og
alle hundene i nabolaget bliver fuldstændig vanvittige af begær efter hende, og sådan prøver sådan at stå på skuldrene af hinanden for at komme op, og i nærheden af hende, det er simpelthen, og hun er sådan helt manisk, og sådan, det var bare sådan noget, det havde jeg ikke set i en Disney-film. Nej, altså en film til børn, det var et der andet var sådan tegn et på, at de eksperimenterede med, hvor langt kan vi gå, uden at hvad skal man sige, at kaste familiepublikummet og altså sætte det image over styr. Og det lykkes jo faktisk, fordi man køber jo det hele. Der er ikke noget sted, hvor man siger, ej, det er for meget. Det er bare rigtig godt, men også lidt, hvad var det? Ja. Ej, så det, altså jeg synes, det er en rigtig, rigtig god lille film. Men den lille pige bliver jo så pludselig offer, fordi det er jo en 20-bande, og de er jo gangstere, de er bare langt nede i fødekæden, og pludselig ser de mange penge her. Ja, de får jo ligesom, Oliver ender her, får en lille halskæde på med en guldemblem på med hans navn og telefonnummer, altså sådan, idé. Han får et halsbånd. Og han får en smuk lille madskål og lækker mad, og sådan, altså han bliver totalt forkælet. Men han bliver jo så kidnappet tilbage, eller hvad man skal sige, af Smutter og gruppen, fordi de tror, at han er ulykkelig, og han gerne vil hjem til dem. De stopper ikke rigtigt og spørger ham i deres lille... Nej, de kan ikke forestille sig, at han kan fordi, være glad hende der, og med et halsbånd, det er jo forfærdeligt. Ja, altså. Og Suzette siger også til dem, at han er så ulykkelig, hun hjælper dem med at kidnappe ham tilbage. Ikke? Og så kommer han tilbage til Faken og gruppen, og bare sådan, jamen der var hun jo. Det var jo hende, der skulle have mig. Det er der, jeg skal være. Ja. Og det er jo det, som han gerne vil have. Men det er også ret hjerteskærende, fordi som seer har man jo, og specielt børn har jo netop tænkt, hvor har de det fedt sammen, den gruppe der. Ja. Hvorfor skal han væk fra dem? Og de synger, mens de løber rundt i gaderne og har det fedt liv og sådan noget. Ikke? Og Smutter bliver jo også sådan lidt, er vi ikke gode nok? Altså han bliver jo såret over den afvisning. Ja. Og så er der i virkeligheden Rita, som er den her hund, som ligesom er hjertet i gruppen. Den eneste pigehund. Theo, som ligesom er hjertet og fornuften i den her gruppe, ikke? Fordi Smutter er smart i en fart, og skal vi lige nævne, hvem der er? Vi har Tito, som er en lille kæk chihuahua, så har vi Einstein, som er en stor Grand Danois, som er meget lidt begavet, men som er sådan på en eller anden måde sådan lidt musklerne i gruppen, og så har vi hvad er det, han hedder? Der er også ham, som er en Francis, som er en engelsk bulldog, som er sådan, ser Shakespeare Winston. på. Han hedder så Winston, men han hedder Francis i den danske. Ja, og det er Kjeld Nørgaard, der lægger stemmen til det. Men det Nej, undskyld. Han hedder også Francis. Ja. Winston er en anden figur, som jeg ikke kan huske, hvem er. Det er tjeneren, tror jeg. Selvfølgelig, det er klart. Der er jo faktisk ret mange karakterer med i den her film, og det er måske lidt forvirrende, men det fungerer godt. Den er lidt overlæsset med figurer, og også med plot, men den er jo også ganske smuk at se på. Jeg må så sige, at det spændende ved Disney-film i denne her periode, er jo, at det er en overgangsperiode mellem det gamle og det nye. Alle de gamle animatorer, som sidste gang animerede på Bernard og Bianca, The Rescuers i 70'erne, er skiftet ud med unge, nye talenter af tvivlsom erfaring på nuværende tidspunkt. De er meget nye, og det vil sige, dengang kan jeg huske, at jeg tænkte, det er på niveau med Fox and the Hound, det er god animation, det er animation, der gerne vil være god, men det er stadigvæk ikke på toppen. Alligevel er der virkelig, virkelig mange store animationsnavne med på filmen, både på story og på animation. Der er Roger Allers, som endte med at instruere Lion King. Han er på story. Der er Kevin Lima, som endte med at lave Tarzan som instruktør. Der er Kirk Wise og Gary Trousdale, som endte med at lave Beauty and the Beast og Hunchback. Og så er der selvfølgelig Katzenberg og Peter Schneider, som sammen var med til at sætte gang i den nye produktion, og som efter succesen af den her faktisk sagde, vi vil lave en om året. Vi tror så meget på det. Og det var jo faktisk sådan, så den gamle ledelse i Disney, som de afløste, havde mere eller mindre besluttet, at der skulle ikke laves så meget mere. Og The Black Cauldron var jo med til at sige, det er for dyrt, og folk gider ikke se tegnefilm mere. Så det var, men blandt animatorerne er der for eksempel en af de chefanimatorerne her, var en helt ung Andreas Deja,
som jo er en af de helt store animatorer, animeret Scar i Lion King. Okay. Og figurerne blev designet, og en stor del af animationen var Glenn Keane, som jo er en af de helt store senere har lavet, jeg ved ikke alt fra det er Tarzan, de navne, Aladdin. jeg kender. Jamen, Glenn Keane blev meget, på mange måder, Disney-animations ansigt frem til 3D-filmene begyndte at blive. Han var med på Tangle, kan jeg huske, så han er også, og han laver nu 3D-animeret film, som, ja, det er ikke det store, men dengang, og han blev så en, men her kan man mærke, at de er ikke helt på toppen endnu. Altså, der står, at Ollie Johnston, den gamle, en af de 9 gamle mænd, som altså her har været i starten af 80'erne, han var med som konsulent. No. Han har hjulpet lidt. Yeah. Men ellers var det et helt nyt hold af folk. Og hvis man havde fået at vide, at det her var lavet et helt nyt hold af folk, så ville man sige, de er eddermame gode. Og hvis man får at vide, at det er Disney-studierne, så siger man, okay, det er ikke... Altså, den finesse, man så i netop for eksempel The Rescuer, som jeg lige har set, det kan de ikke. De kunne bare ikke. Altså, Georgette er animeret godt, men der er, hvis jeg skal være sådan meget kritisk og sådan animationsnørd, så vil jeg sige, der er ting i deres udtryk, der ikke fungerer helt så godt. Men når musikken spiller, og når de bevæger sig, når der er stemmer på og alt muligt, så er det rigtig godt. Men det er stadigvæk, man kan mærke, at her er et skridt på vej mod Den Lille Havfrue, på vej mod Aladdin, og på vej mod især Lion King, som jeg opfatter som den bedst animerede af de nye Disney-tegnefilm. Tak fordi du så med på Stelcast her. Vi havde stor fornøjelse af at lave videoen. Jeg håber også, du synes om at se den. Og hvis du gjorde, kunne du måske overveje at abonnere på vores kanal, og måske også trykke på den der lille klokke, så du får en notifikation, hver gang vi uploader en ny video.